Hej, jeg hedder Christian Andersen. Jeg stiller op til Folketinget for Kristendemokraterne. Når jeg møder folk på gaden, så er der flere, der spørger mig, er det ikke stemmespild at stemme på Kristendemokraterne? I kommer jo ikke ind. Det tror jeg nu, vi gør, og lad mig forklare hvorfor. Det er sådan i Danmark, at hvis man får 2% af de afgivende stemmer, så ryger man i Folketinget med 4 mandater. Ved siden af det, så er der en anden mulighed, nemlig at man kan få et kredsmandat. Et kredsmandat, det svarer herude, hvor vi bor, til 18.000 stemmer. Og det er altså ikke bare i én kommune. Nej, det er i hele den vestjyske storkreds, som strækker sig fra Viborg og Silkeborg og så ud til Vesterhavet. I det store område skal Kristendemokraterne kun have 18.000 stemmer for at få et kredsmandat. Så er det den af kandidaterne i vestjysk valgkreds, der har fået flest personlige stemmer, der løber med kredsmandatet. Og her i den vestjyske valgkreds, der spås Esther Jacobsen og Per Ørum og jeg de største chancer til at løbe med det her kredsmandat. Jeg vil sige, at vi er tættere på, end du tror. Og der er rigtig mange, der er ved at få øje på Kristendemokraterne. Der er mange, der er ved at få øje på, at vi er det lille parti i midten af dansk politik, som ønsker at stå for en økonomisk anstændighed, samtidig med, at vi tager et socialt medansvar. Vi ønsker ikke blokpolitik, men vi ønsker politik hen over midten med brede forhandlinger. Hvis du ønsker at styrke KD der midten i dansk politik, så stem på Kristendemokraterne og gerne personligt på mig, Christian Andersen, på liste K. Tak.